På rigtig mange stande her på Ferie for Alle, der bliver der satset på de gastronomiske oplevelser. Her er jeg lidt over i den sødere Boldgade. Men nu skal vi høre mere om et rejsebureau, som måske mest er kendt for spis, rejs og være glad, og som nu satser på rigtig god flymad. Og vi er spændt. Vi er meget spændt. Altså spændt på maden. Ja, det er utroligt. Ej, tak. Ej, hvor ser det godt ud. Hold da op. Hold da op, ja, tak. Jan, hvordan kan det være, at I vælger at satse på den gode madoplevelse allerede på udrejsen? Jo, men vi har jo ligesom også indset, at ferien den starter jo faktisk for det øjeblik, du sætter dig ombord på flyet. Og vi ved jo, at mad og drikke, det er vigtigt. Et vigtigt element i ferien. Og så har flymad jo generelt på sådan et lidt dårligt, måske lidt dårligt image, at det er lidt trist, og det er lidt sådan. Så sagde nej, vi vil gøre det anderledes, så derfor så har vi valgt at satse markant på maden ombord på flyet. Og hvad er det så, vi sidder med her foran os? Ja, altså det er to forskellige. Ja, vi kan pakke det lidt ud her. Det er to forskellige menuer. Den som du får der, det er en menu, man typisk får, hvis man flyver ud omkring frokosttid. Mm. Så får man en sådan der miljø, eller en menu der. Og som du kan se, så er der en forret, som her er noget rejer med mango, tror jeg det er. Og noget kylling med kartofler, og så en efterret der. Og så er det så boller der, det er jo også noget, som jeg altid har syntes har været meget dårligt ombord på fly, det er de her der brød, man får. Bestemt. Ja, det er trist. Og derfor så har vi satset her og fået bollerne og brødet. Det er fra Lavkagehuset. Okay. Alt, hvad vi serverer der. Altså meget høj kvalitet. Meget høj kvalitet. Og alt, hvad vi bruger af pålæg og andet, det er også økologisk, og det er fra høj kvalitet på alle råvarerne. Mm. Så det er en sådan der udtur, altså, kan man sige. Ikke? Så altså lige udover det er serveret selvfølgelig de her for det ikke må veje i plastikbakkerne, så ligner det jo en mad, man kunne få på en café. Ja, det er det, der er meningen, at man skal føle, at man virkelig får et rigtigt måltid. Og så har vi så en menu her, som er den, man får, når man typisk rejser hjem. Hvis man har været væk længe, så ved vi, at mange de faktisk godt vil have lidt rugbrød og lidt sild. Dyrlæns natmad og lidt forskellige ting, som hører til. Danske. De gode danske specialiteter, der er så gerne med en øl til. Selvfølgelig. Og det er det samme her, brødet her, det er rugbrød, der fra Lavkagehuset, og gode råvarer og økologisk alle steder, hvor det går. Hvordan påvirker det her rejsens pris, at man nu får endnu bedre mad på flyet? Faktisk så fandt vi jo ud af, at det ikke var specielt meget dyrt at gøre det ordentligt. Vi har fået en god leverandør til det. Det er klart, det koster lidt ekstra, men det er ikke noget, man mærker. Nej, på prisen, nej. Jamen, skal vi ikke smage lidt på det? Det synes jeg. Det ser jo meget godt ud. Jeg er i hvert fald sulten, og det ser rigtig, rigtig godt ud. Vi kaster også over det her. Det er, og hvad sagde det? Det var kylling og det var kartofler. Kylling, og så er der noget rødbedesalat, tror jeg, det er, ja? Ja. Så var det godt? Mm, det var rigtig godt. Og det er frisk. Det er meget frisk. Det er faktisk en af mine favoritmenuer, den der. Men nu må jeg jo tage det danske på vejen hjem her. Så, ja, nemlig. Du er faktisk på vej hjem. Jeg er på vej hjem, ja. Altså brødet her, det er utrolig lækkert, og det er lunt, og det er friskbagt. Det er meget, meget lækkert. Det er kommet i dag fra Lavkagehuset. Og som du kan se her, rugbrødet, det er også sundt og godt og fyldt med kerner. Og det er også fra Lavkagehuset og friskbagt, så... Så det skal smage godt, og det skal også være sundt. Absolut, ja. Og så skal det være... Økologisk. Økologisk. Ja. Tusind tak, Jan. Det var så lidt. Jeg vil nyde maden her, og så vil jeg glæde mig til næste gang at sidde i et rigtigt fly, fordi lige nu der står vi lidt stille. Ja, desværre. Men, desværre, ja. Men det vil jeg glæde mig til. Tak for det. Velbekomme.